3 point og et clean sheet mere til dig i en uskøn kamp. Hvordan var det din oplevelse nede fra kassen af? Meget samme oplevelse nede fra banen. Det er ikke en bane, der indbyder til det helt vilde polerede spil fodbold, men jeg synes, vi får spillet fint i længderetning og får trykket dem tilpas nok til at skulle score en i dag, og det var så heldigvis nok. Jeg er meget tilfreds med, at vi skaber så mange chancer, som vi gør, og giver meget, meget få væk. Så det er meget begejstret for. Det er ikke fordi, du havde vanvittigt meget at lave i løbet af kampen, selvom de forsøgte sig en gang, men der var lige en enkelt i første, eller, hvor du havde en stor refleks. Hvordan oplevede du den situation? Jamen det er et hjørnespark, der kommer, og egentlig når jeg lige tænker tilbage på den, så føler jeg, at det er en bold, jeg skudt på, så måtte jeg jo reparere på det efterfølgende, men falder fint over og ender min position på stregen, og så holder jeg den uden for målet. Og som sagt, så var det jo endnu et clean sheet for dig, også efter du kom tilbage igen. Hvordan har du oplevet, ja, selvfølgelig at være ude i så lang tid, og så komme tilbage og så bare levere på, ja, på samme niveau? Altså først og fremmest har det været super dejligt at vende tilbage til det, man lever for. Det har været nogle store sko, jeg skal udfylde, grundet et fremragende efterår, som holdet har haft, og som Patrick også havde. Men altså med den bagkæde og generelt alle spillerne foran mig, så er det bare nemt at falde ind i. Så ja, det er bare en fornøjelse at være en del af det.